Når du bruger en stige, skal den slås helt ud. Helt ud? Helt ud. Og tjek, at stigen står stabilt. Helt stabilt. Stil dig aldrig højere end på tredje øverste trin. Tredje? Tredje. Tredje øverste trin. Længere skal du ikke op. Støt altid med en hånd på stigen. En hånd på stigen. Flyt stigen, hvis du skal række ud efter noget, du ikke kan nå. Slå stigen helt ud. Sørg for, at den står stabilt. Og flyt den, hvis det er nødvendigt. Så arbejder du sikkert og rigtigt på stigen.